Lasse, endnu en målmandstræning og endnu en træning her i Tyrkiet er overstået. Hvordan synes du, at det ser ud for de tre keepere i truppen? Jeg synes, det ser rigtig godt ud. De er alle tre i rigtig god form. Så er det dejligt at komme herned og kunne lave noget andet træning, end vi gør derhjemme i kulden på en kunststofbane. Hvad er det, du kan få ud af at have keeperne så intenst i, hvad kan man sige, 24 timer i døgnet hernede i Tyrkiet? I hvert fald på træningsbanen kan man have fokus på lidt flere tekniske ting, end man kan derhjemme i kulden. Vi kan nørde nogle flere ting, vi kan gå lidt mere i dybden med nogle tekniske ting, såsom udspark, indlæg, som kan være lidt svært at have fokus på derhjemme i kulden. Hvad for en øvelse er det, I har haft gang i den træning, der netop er overstået? I dag havde vi lidt fokus på en masse vinkelspark og en masse forflyttelse, fordi der vidste jeg, at de skulle over i noget intervalspil, hvor de skulle flytte så meget rundt. Men i dag var der også fokus på ikke at gøre det alt for hårdt, fordi det er tredje træning på kort tid, og jeg vidste, at de skulle over have en hård træning i dag. For en målmand, hvad betyder det, at der er så mange træningspas inden for relativt kort tid? Det betyder noget fysisk, at de bliver trætte, så min opgave er selvfølgelig at dosere den tid, jeg har sammen med dem. Så det er jo hårdt, når du kommer fra tre træninger på en uge derhjemme til at have tre træninger på halvanden dag, så det er jo klart, at det betyder noget også for målmændene rent fysisk. Når du står og kigger på de her træningspas, hvor keeperne skifter lidt mellem at være sammen med resten af holdet og ene træning med dig, hvad er det så, at de får mest ud af? Men det er jo en god blanding af det hele. Man kan sige, at hos mig der er det specifikke ting i målmandsspillet, vi har fat i, hvor at de specifikke ting, vi har fat i, skal de jo selvfølgelig have med over i det store spil, når de træner sammen med holdet. Og så når de er nede og arbejder enkeltvis med mig, så arbejder jeg som regel den enkelte målmand gerne, eller de fokuspunkter, vi har med den enkelte målmand.